Går du mund rundt og tænker, hvad skal jeg lave? Skulle jeg kun ligge i regnvejr ude i min have? Terpe tyske gloser og primtal. Hallo, vi ved lige hvad du skal, og du skal tage din telefon, uanset din ringetone. Du skal snakke lidt med Helle, eller Mette, hvis hun kan. for du savner sikkert os, og vi savner sikkert dig. Så måske vi to kunne ses på Momento. Du husker sikkert frokost fra buffet, Ølstafet og techno i Skyline Café. og Viggo tror på vandet han kan gå. Hallo, det er lige hvad du kan få. Så gå ind på www og under sommerkurser se En uge fyldt med minder, keramik og kaffeglas. For du savner sikkert os, og vi savner sikkert dig. Så måske vi to kunne ses på Momento.